Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil vise min cykeltur til Syðradalur i Færøerne. Og vi starter her, hvor jeg kører ned igennem en lille by, Vestmandur, eller hvad den hedder, på vej derhen. Det er en rigtig flot by med nogle lidt svensk udseende huse, og der var et flot hårnålesving, som jeg nød at køre rundt i. Her ser vi en vulkansk ø, som jeg så på min vej, og I må godt nyde den her zoom-effekt, som jeg har fået iMovie til at lave. Og der var rigtig mange smukke udsigter, som jeg stoppede og tog billeder af på vejen. Det er også derfor, at min pace ikke er helt lige så høj, som den plejer at være. Jeg elsker de her sideafstribninger ved siden af vejen, som markerer mange bjergveje. Og der var virkelig smukt. Her ser vi på hovedvejen. Det var så ikke den allersmukkeste del. Og jeg havde været så heldig at låne Magnus' cykel. Det var sødt. Den var lige 2 numre for små, og vi var også nede i en størrelse 47 cykelsko, selvom jeg bruger størrelse 50, så det var lidt klemt, men det var okay. Og her ser vi 2 får, der ligger og chiller, som jeg også stoppede for at tage billeder af. Og nu er vi så på vej ned mod Syðradalur, som består af 2 huse. Og jeg mødte cirka 2 andre mennesker på vejen, så det var også en god tur alt i alt. Så tak for at se med på den her video, hvor Pogačar lookalike number 1 cykler. En god tur, I kan se her, til Færøerne, mindste by. Ja. Og i resten af videoen synes jeg bare, at I skal nyde den smukke natur og læne jer tilbage og se på, hvor smukt det er. Jeg har ikke mere at sige. Turen sluttede med, at jeg fik en gul trøje udleveret, og der var en masse mennesker, der jublede af mig, og jeg blev fejret rigtig meget i Paris.